A med at forvirre sit DC. Der for helvede! Marcus der først, of course. Oh, Jesus. Nede. Han må være venstre. Han må være højre. Vores højre. Han er i vores spawn. Baller! Stem. Jeg ved ikke, hvor fuck de er jo, altså! Du siger ikke en skid, man! Du siger ikke en fucking skid! Der! Men jeg ser jo mændene på din skærm. Jeg ved ikke, om du er bag mig! Du ser dem, og så vender du videre i ryggen, så ikke altså.